Adjektiver af Miriam Nøstvig, 2. Y. Et adjektiv, det er et ord, som lægger sig til et substantiv, og som typisk beskriver dette substantiv og nogle egenskaber ved det. Og adjektiver, de kan altså bøjes på forskellige måder, og jeg vil nu forklare i denne video, hvordan man bøjer adjektiver på tysk. Det første, vi skal kigge på, det er, hvordan man bøjer det, når det står i prædikativ. Eller, man bøjer jo faktisk ikke ordet, når det står i prædikativ, og det er jo netop pointen. På tysk, der bøjer man aldrig ord, der står i prædikativ. Altså når ordet er omsammenslået til grundled og står alene efter hjælpeverberne sein, werden eller bleiben. På dansk, så har vi en sætning her, der hedder manden er lille. På tysk bliver det til der Mann ist klein. Kvinden er lille, die Frau ist klein. Barnet er lille, das Kind ist klein. Og nu kommer vi til lidt sjovt, fordi på dansk, der bøjer man altså, ja, der er lige et R for meget, men der bøjer man altså ordet lille til små. Men hvis vi går på tysk og ser, så står der stadig alle sind klein. Så på tysk, der bøjer man aldrig ord, der står i prædikativ. Hvis vi går videre, så kan man også gradbøje ord, og det er også noget, der hedder komparation. Og det gør vi også på dansk. Der er 3 grader. Første grad er positiv, anden grad er komparativ, og tredje grad er superlativ. På tysk, der sætter man nogle endelser på, alt afhængig af om det er både i første, anden eller tredje grad. I første grad, der sætter man ikke nogen endelser på, anden grad sætter man er på, og tredje grad sætter man am, og så stammen af ordet, og så støn til sidst. Eller man kan også sige der, die, das, og så stammen af ordet, og så støt til sidst. Det er afhængigt af, hvad man skal bruge. Jeg har et eksempel her. Vi har lille bliver til klein. Det er altså første grad. Mindre bliver til kleiner, anden grad. Og mindst bliver til am kleinsten, eller der, die, das kleinste. Ja, det var så det. Og så har vi noget på tysk, som vi ikke har på dansk, men hvor at når et adjektiv står foran et substantiv, når det står foran et substantiv, beskriver det her substantiv, så bøjes det i forhold til, hvad for et ord, der står før adjektivet. I det her tilfælde, det deles op i 3, den svage bøjning, den blandede bøjning og den stærke bøjning. Og her med den svage bøjning, her, der er bestemmelsesordet eller bestemmelsen artiklen, det er den bestemte artikel, altså der, die, das, die. Og her har vi lavet et lille skema, som er i forhold til, hvordan man bøjer det. Vi ser altså, at vi har nominativ her, akkusativ, genitiv og dativ. Man bøjer det altså i kasus, og så bøjer man det i køn. Man bøjer det ikke i tid. Sjovt nok. Men det vi ser her, det er, at vi ser et vist mønster. Det her, altså hvad for en endelse, der kommer på adjektivet. Og vi ser et vist mønster i denne svage bøjning. Og det er, at nominativs maskulinum, femininum og neutrum og akkusativs femininum og neutrum, de laver en form her. Og det er derfor, man kalder det for kasserollebøjningen. Eller 5E-kasserollen, for det ligner en kasserolle, det her. Så det kan man huske det på. Og så alt udenom er jo en. Hvis vi så går videre, jeg kommer med nogle eksempler senere. Hvis vi så går videre til den blandede bøjning, så ser vi altså den blandede bøjning, der er bestemmelsesordet den ubestemte artikel, altså ein, einer, seine, keine, alt det der. Og her har vi også en form, og den ligner lidt den første, vi så. Men det vi ser, det er inde i den her gamle kasserolle, der er der sket et eller andet. Alt udenom er jo det samme. Ligesom ildet, hvis man skal huske på kasserollen. Det skal man ikke her. Glem, jeg sagde det. Men i hvert fald, så har vi det, vi kalder en ræsesbøjning. Fordi det, som du kan se, så står der R-E-S-E-S. Altså ræses. På den måde kan man huske det. Hvis vi går videre til den sidste, så er det den stærke bøjning. Og der er bestemmelsesartiklen ingen. Og det er det, der er lidt skægt ved den her. Fordi hvis vi også kigger på den, så er der ikke rigtig noget mønster i, hvis man lige kigger efter. Eller det er der, men det er lidt svært at se, og ikke så nemt som de andre. Men der er altså en ramse, man kan huske, hvis man skal huske det her. Og det har jeg lært, da jeg gik i folkeskole, at det er ræse, nisse, nummer, altså ligesom nummer, det er jo et tal, eller et nummer, og så mister Mogens Nielsen. Altså ræse, næse, nummer, mister Mogens Nielsen. Jeg har også skrevet det her, hvis der var nogen, der skulle blive i tvivl. Og jeg har altså nogle eksempler på det. Jeg har eksempel på den svage bøjning. Der ser vi altså, der kleine Mann schläft.
Altså fordi det er maskulinum og nominativ, så bliver endelsen e, ifølge kasserollebøjningen. Så har jeg den blandede bøjning. Der Mann kauft ein rotes Auto. Der har vi altså et neutrum, akkusativ, derfor bliver det til es, for det var ræses. Og til sidst så har vi den stærke bøjning. Kleine Männer fahren langsam. Der har vi faktisk også prædikativ, men det skal vi ikke tænke på. Kleine Männer, der altså har vi pluralis nominativ, og hvis vi går op og kigger her, pluralis nominativ, ja det passer, der skal e på. Tak fordi du lyttede med til mit lille video om adjektiv.